Vi var gode til at holde nullet den sæson der, så da vi er tæt på 2-0 allerede 5 minutter efter, hvor den gode Nikolaj Larsen, som spillede for OB dengang, laver straffe på... Jeg ved ikke, om han vil sige, der var straffe, fordi at Andreas Kransgaard, han kommer måske lidt flyvende gennem luften. Det blæste også meget den dag. OB på hjemmebane. Det er jo noget, vi tager for givet nu, men i gamle dage var det jo sjældenheder. Vi spillede altid to på udebane og en på hjemmebane mod Aalborg, ikke? Det gjorde vi i mange år i hvert fald, så det tog lang tid, før vi fik nedlagt første gang. Der var et lange tur derop. Men er der noget, du husker specielt fra alle de opgør, der har været mellem de to klubber? Normalt god fodbold. Og her i Farum? Jeg synes, der har været mange lige kampe, men for mig var det mest det der med, at det var også et af de hold, vi havde svært ved at få nedlagt på hjemmebane, så det tog tid. Og meget definerende, så blev det i guldsæsonen, at vi først fik skoven under dem på hjemmebane i oktober måned 11, hvor vi kommer foran på et fantastisk mål. Mikkel Bækman, indlæg fra Tobias Mikkelsen, og så sådan halvt. Han vil måske sige helt saksespark. Det vil han sige. Men med en smuk scoring efter en halv times spil, og så ligger vi faktisk til at kunne... Vi var gode til at holde nullet den sæson der, så der er vi tæt på 2-0 allerede 5 minutter efter, hvor den gode Nikolaj Larsen, som spillede for OB dengang, laver straffe på... Jeg ved ikke, om han vil sige, der var straffe, fordi at Andreas Kransgaard, han kommer måske lidt flyvende gennem luften. Det blæste også meget den dag. Så, men Kransgaard var faktisk en, der var vigtige flere momenter i den sæson der. Så, men for straffer, så er det jo selvfølgelig Stokken, Nikolaj Stokholm, som fejrer alt til side. Og den tager jeg. Den tager jeg. På trods af, han har brændt et utal af straffe, som jeg husker det, både i Europa og i turneringen. Men fint nok, det var farmand på holdet, så han tog det ansvar der. Men Nico, han tog revancher og nappede den. Så blev det en lang kamp. Men som sædvanligt, han har sagt i den sæson, så holdt drengene stand og fik en stensikker 1-0-sejr. Den kamp symboliserer vel også meget godt den rejse, som holdet og klubben var på det tidspunkt? Ja, der var vi jo i gang med den her fantastiske guldsæson, hvor det var meget hård fight. Og nogle spillere, som jo havde kæmpet mod nedrykning de to foregående sæsoner, lige pludselig vokset som hold og også som individuelle spillere og som mænd, vil jeg næsten sige. Så det var step by step og hårdt arbejde og sørge for at få alle marginaler med sig. Og så en meget, meget, meget solid defensiv med Jesper på mål og så Bjelland og Suarez og Parkhøst og MT Liga, som lige var kommet til det her MT Liga, ikke? Så det begyndte også at virkelig at spille på det tidspunkt der. Så en spændende og rigtig, rigtig vigtig tid for klubben og den historie, vi har været igennem. Traditionsrigt opgør med OB. Ja.